Hvad så sammen, og velkommen til den her video. I dag, der skal vi lave en rimelig grineren video. Fordi, som I nok har set på titlen og thumbnailen, så skal vi i dag lave en arena video. Men jeg tænker ikke bare, at det skal være en kedelig arena video. Jeg tænker, at vi skal gøre noget specielt ud af den. Så jeg starter på 0 point, og så arbejder vi os ellers bare opad. Jeg får lov til at spille i 3 timer, og så ser vi, hvor mange point jeg får grindet mig sammen til. Men ja, hvis du godt kan lide det her koncept, så allerede gå ned og like videoen nu. Og så hvis du gerne vil have flere af de her videoer, så kunne det være, at vi kunne lave en video, hvor den hed, hvor mange point kan jeg få på 10 timer, eller måske en hel dag. Så ja, hvis du vil se sådan en video i fremtiden, så gå allerede ned og like videoen nu. Og så håber jeg bare, at I har det godt derhjemme i stuerne, og passer på hinanden, passer på jer selv. Så jeg tænker, at vi skal try hard lidt i dag. Jeg tænker, at vores mål er, at vi spiller i 3 timer, og på de 3 timer opnår vi 3.000 point. Det vil sige 1.000 point per time. Det tror jeg godt, vi kan gøre sammen. Men ja. Mindre sniksnak, mere gameplay. Første game tager man altid med. Jeg er inde nu. Prøv at se. Jeg er også inde. Lol, jeg har været inde en gang, og der har jeg været der. Alt er ellers Alt er også sort med mig. Ja. 30 penge. 60 penge. Oh my god. Jeg har med fik skar. Let's go, man. Jeg popper off det her game. Oh my god. Mythic Scarf, Blow Tag og Grappler. Hvad laver ham her? Ej. Men 10 sekunder senere, så sker det her. Oh my god, jeg døder. Jeg popper off det her game. Nej, det skete ikke det der. Ej, så er der også en på. Ej. Efter at dø i års foran en masse gange, som I lige har set, så fik jeg endelig mit første Victory Royale. Hey, Big Pot. Det er at vinde det her. Så hvorfor vil han hoppe ned til mig, når jeg lige har skadet ham så meget der? Ej. What? Ej. Oh my god. Let's go, vi har ramt toppen. Hvor mange point har du? Fuck, jeg har ikke lige så mange snak. Nej, jeg har 1.400. Lille 100. Okay.
no way, den der rammer. Ja, så jeg ved ikke lige, hvor den jeg døde der. Han 150'ede mig i busken med sin tag. Men ja, nu er jeg varm. Lad os bare sige det sådan. Så lad os ikke se, om vi kan få vores andet win. Igen. Der er no way. Det der, det sker igen. What? Det her ikke også. Det er legit bare gude loadoutet. Så. Er det et no-score, vi er ude i? Laver den her. Helt af den her. Noget skubber sig ind. Sætter en ram eller en plade. Fyrer den der. Jeg vil ved med der en heroppe. Ej, hvor han sidder. Okay, nu er han farlig. Så jeg tør ikke lige at gøre det, gutter. Okay, så jeg havde fået mit andet win, og jeg var egentlig godt på vej. Der var kun gået cirka lidt over halvanden time, og jeg havde altså allerede fået over 2.000 point. Og mit mål var altså kun 3.000 på 3 timer. Så jeg var godt på vej, og lad os egentlig bare hoppe ind til næste game. Full gold. Set up. Let's go. Ej, der er noget, han gør det der. mythic scar. 2 mythic ting og 2 golden. Han er cracked. Please, mate. Lad os lige lave en deal her, ærligt. Let's go! Ej, at jeg hopper væk der. Er det trickshotteren, vi er ude i, gutter? Back to back win. Han er lige her. Oh my god! Ej, hvor det der no-scope. What the hell? Okay, så jeg havde simpelthen fået mit tredje win. Og jeg havde klaret det virkelig godt indtil videre. Jeg havde simpelthen nået mit mål, og det var at runde 3.000 point. Og der var altså kun gået 2,5 timer. Så vi havde stadig en halv time tilbage. Så lad os se, hvad jeg fik ud af den sidste halve time. Jeg kan lige nå høre, mand. Han er drumgunneren, og han tør ikke at tage en fejl. Skål, baby. Hvordan hopper han igennem? Oh my god. Jeg kunne ikke høre, hvor han kom fra. Ej, der er no way. Kom nu, Vitus. Et game tilbage. Det kan godt være, at du lige led overspawn, men du kan så godt gøre det.
Nej, han hitter lige med et kæld. What, jeg skal langt. Oh my god. Oh my god. Hvorfor er folk så spooky i det her? Hvis jeg også får ham her, så er jeg verdens bedste. Tusind tak, fordi du så med på den her video. Er ny på kanalen, må du meget gerne subscribe, og ikke mindst klokken til. Ellers så tænker jeg bare, at hvis du nåede videoen, så må du meget gerne like den, og selvfølgelig, hvis der skal komme flere af den her slags videoer i fremtiden, så også lige gå ned og like den. Men ja, jeg håber, I passer på hinanden hjemme i stuerne, og ellers så ses vi bare i min næste video. Hej.